siger orienteringsløb, så tænker jeg på, at man er ude i en skov, og man løber efter nogle poster. Jeg kender ikke nogen, som går til det nu, men jeg har selv gået til det sådan en gang. Men så faldt jeg, og så synes jeg, at det var sjovt mere. Nord ligger i den retning. Ikke også, Tilde? Ja. Ja, det gør den. Hej. Hej. Hvad var parret i nord? Den vej. Det er faktisk ikke helt rigtigt. Det er faktisk den der vej. Ah. Ved I godt, hvor jeg er henne? Nej. Skal jeg lige vise jer det? Ja, det må du gerne. I står lige der. Hvorfor startede du til orienteringsløb? Det var min mor og far, der tog mig med ud, så det var faktisk ikke så frivilligt. Det blev det så, efter jeg fandt ud af, hvor hyggeligt og fedt og sjovt det var. Ja. Hvor gammel var du, da du startede til orienteringsløb? 5-6 år gammel. Der var det mere sådan noget, jeg var ude at gå en tur med min mor og min søster i skoven, og det var bare hyggeligt. Og så da jeg blev 15 år, der ville jeg rigtig gerne løbe meget orienteringsløb. Jeg ville gerne med ud at rejse, jeg ville gerne løbe de store konkurrencer. Yeah. Så der begyndte jeg at træne rigtig meget. Hvorfor synes du så, at det er sjovt at løbe? Jamen det er, fordi man løber ude i skoven, nye udfordringer hver gang. Det er nærmest som sådan et lille eventyr, man er på. Man ved aldrig, hvad man kommer ud til. Og så er det også rigtig meget det sociale. Jeg har rigtig mange af mine gode venner i orienteringsløb. Og så synes jeg bare, det er fedt at presse mig selv og få lov til bare at løbe. Synes du, at orienteringsløb er sjovere end normalt løb, og hvorfor? Ja, meget. Når du løber orienteringsløb, så tænker du slet ikke over, at tiden går, og at du er ude at løbe. Så det er bare, det er sjovt. Hvor mange timer træner du om ugen? Jeg træner 10-15 timer om ugen. Det kommer lidt an på, om vi er stået på træningslejr, eller om jeg har hjemme, og hvor mange konkurrencer vi har. Har du været med til VM eller OL? Orienteringsløb, det findes ikke på OL-programmet endnu. Men jeg har været med til VM 3 gange som senior og 3 gange som junior. Du har været til VM. Har du så nogensinde vundet noget i VM? Ja. I 16 der var jeg med på sprintstafetholdet, som vandt guld. Ja. Og i 17 der vandt vi sølv. Wow. Tror du, vi kan nå at blive lige så gode som dig, hvis vi starter til O-løb nu? Det tror jeg faktisk helt sikkert, at I godt kan. I unge, der er vildt mange gode år i jer endnu, så I skal bare starte. Må vi godt prøve at se det der kort, du har? Ja da. Er det der en ørken, eller hvad er det? Nej, det er faktisk bare et åbent græsområde. Aha. Men ved I hvad, jeg kan lige vise jer, hvad der er på kortet, hvis I lige kommer med. Aha. Nu spurgte du, om det her det var ørken, men det er jo så et åbent græsområde. Men hvordan sådan, bruger du så kompasset? Jamen det har jeg jo så på min venstre tommelfinger, og så holder jeg også kortet i venstre hånd. Og så når jeg løber et stræk, så folder jeg kortet langs strækket, og så de sorte linjer, der løber her, de indikerer nord, så kan jeg ligesom på den måde nordvende mit kort og se, hvad vej jeg skal. No. Har du andet med en kort og kompas? Ja, jeg har en prik med, som jeg stempler alle posterne med. Så når jeg kommer tilbage igen, så ved de, at jeg har været ved alle posterne, og så kan jeg få at vide, hvor lang tid jeg har brugt på hvert stræk. Og så har jeg en dimensionsholder med, som jeg sætter på armen, hvor at jeg kan se præcis, hvor hver post skal sidde henne, og hvad nummer den har, så jeg kan tjekke, at jeg tager den rigtige post. Vi er blevet klogere på orienteringsløb, fordi hun har vist os, hvordan man bruger et kort, og hvad der er hvad på kortet. Vi er blevet klogere, fordi hun har vist os, hvordan de sådan bruger de ting, de har på fingrene og på deres sådan håndled. Og så fortalte hun også noget om det, de spiser for sådan at holde sig i gang. De spiser sådan noget lidt glasuragtigt noget. Noget sukker noget, for sådan at de lige kan holde ud, indtil de er færdige. Jeg bliver overrasket over, at hun bruger 10-15 timer om ugen på at træne. For det er så lang tid, vi bruger på 2000 gode dage. Ja, jeg tror godt, jeg kunne finde på at starte til orienteringsløb. Man lærer nye steder at kende, og at man får nye venner og sådan. Jeg tror godt, vi kunne blive lige så gode som Cecilie, hvis bare vi øvede os nok og tog det seriøst. Det ville jeg ikke kunne sige nej. Jeg tror ikke, jeg kan blive lige så god som hende, fordi at jeg har en knæskade.
fra når jeg spiller badminton, så det tror jeg ikke. Tæringsløb er ikke med i OL, men det er med i skole-OL. Tak for i dag, og tak fordi du vil give os så mange nye fif. Det var så lidt. Vil du ikke skrive på vores skole-OL autograf-plakat? Jo, det vil jeg i hvert fald. Jeg glæder mig til at se jer til skole-OL-finalen.